I dag er vi på location i København. Vi skal nemlig ned i en salon på Bredegade, der hedder Creademic, samme sted, som vi fik sat vores hår til Guldtuben. Det er tid til at sige farvel til den blonde langhåret Simo Johnny, og hello til Simo Johnny 2.0. Se med. Hey, hey! Så er vi kommet, og vi er klar til at sige farvel til håret. Er du klar, Jules? Jeg har lyst til mig, der fik æren, at jeg kunne det hele af. Nej, det tror jeg slet ikke. Så kører vi. Oh my god. Oh my god, og ingen ved jo, hvor meget vi klipper af, altså i forhold til hvilken længde vi ligesom... Prøv at tage det frem. Ej, tør jeg det? Ja. Ej, det er selv ikke så kort, er det heller ikke. Ej, det er godt nok kort. Ej, hvor er det underligt. Ej, hvor er det sindssygt, mand. Hvad skal du blive? Jeg tænker sådan set, at vi starter med farven. Ja. Sådan så vi ligesom får noget i, der kan gøre noget. Så jeg kommer og blander. Ønsker de damer en kop kaffe eller en kop te? Kop te? Ja, en kop te. Er det crazy tone? Ja, det er sindssygt. Bad og flaske. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Jeg kan godt se, at skatten er lidt skatten, fordi det er sådan, at man ikke ser det fint. Det er pænt, at man kan gøre, fordi Simone laver meget større knot med alle hendes hår, så den er knot, den er lige så stor som hendes eget hoved, ikke? Ja. Så ligner hun sådan lidt skattet, ja. Good job. Så er vi i gang med farveprocessen. Jeg ved ikke rigtig, hvad farven kommer til at være. Altså det mørke, ikke? Men jeg er virkelig, virkelig spændt på at se resultatet, fordi jeg har aldrig set en masse mørke hår. Julia, hun er også lidt i chok lige nu. Hvad er det? Et af chocolate. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And er det sort? Eller er det sort? Det er mørkt. But it's beautiful. Beautiful. Alright, darling dear, you may rise. Er du klar? Ej, hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det sindssygt. Ja, så er det ikke det her, det er Simo Johnny nummer 20, ikke? Simo Johnny 2.0. Hold da op, hvor er det sindssygt. Ja, det er sindssygt. Do you like it? Ja, det er helt anderledes, ikke? Altså, jeg bliver lidt mere bleg, men altså, det er jo forvejen i den spøgelse, så... Det er dejligt. Simo Johnny, hvad sagde du? Vold 2? 2.0. 2.0. Bedre version. Er det ikke mere, altså, nu matcher the outside the inside? Hvis du har en mørk inderside, eller hvad? Dark soul. Man. Det er, altså, det kunne ikke være flottere. Hey Patrick! Så er vi færdige med min transformation, og hvor er det vildt, at jeg gik fra den langhårede, flade, lyshårede til korthårede brunette. Hvem har set den komme? Jeg vil sige tusind tak til Creademic, fordi vi laver den her gigantiske forvandling på mig, og jeg vil også linke til dem lige her i beskrivelsesboksen, så I kan finde stedet. Det er mega nice, og de er så dygtige. Tusind tak, fordi I så med, og hvor skal jeg bare ud og løfte mit nye hår?